Hej, 3.x, Jon og Christian her. Vi vil Ja, fortælle om Protagoras og Gorgias. Homo mensura kommer fra latin. Homo betyder menneske, mensura betyder mål. Oversat betyder homo mensura, at mennesket er alle tings målestok. Disse ord var indledningsordene i den latinske oversættelse af den græske sofist Protagoras hovedværk, som hed Sandheden. relativisme går ud fra tanken om, at alt er relativt, og alt skal sættes i forhold til noget, før det har en værdi eller betydning. Vi kan for eksempel nævne et begreb, som skal sættes i forhold til kultur, religion og historie, for at det har en bestemt betydning. Og en bestemt moral kan være knyttet til en kultur, hvor man kan se på, hvad der er rigtigt og forkert. Og det knytter sig så også til homo mensura, at mennesket er målestokken. Begrebet fysis kommer fra græsk, både fysis, som betyder natur, men også hyein, som betyder at vokse. Fysis er en betegnelse for naturen som helhed, eller for en enkelt tings natur og væsen. Overordnet der kan fysis sættes i modsætning til Nomos, som er det modsatte, og er en norm eller en lov, og er menneskeskabt. Det vil så sige, at det er det, som mennesket er herre over, hvorimod fysisk ikke er noget, som mennesket er herre over. Så kan vi snakke om retorik. Retorik er læren om den hensigtsmæssige mundtlige og skriftlige fremstilling. Og inden for retorik, der har vi for eksempel begreber som ethos, logos og pathos. Ethos, det er den overbevisningseffekt, der fremkommer ved det indtryk, taleren gør på tilhørende. Logos er en appel til forstanden, og pathos, det er en appel til følelserne. Og så har vi etik. Etik og moral er begge begreber, der betegner synspunkter om, hvordan man bør opføre sig og være, som varierer fra person til person. Og etik er overvejelser over moralen, altså lige tage den dybere end moralen. Altså hvad der er rigtigt og forkert, og hvad man bør gøre. Didaktik er læren om undervisningens mål og indhold. Og didaktik omfatter altså overvejelser over, hvad der skal læres, og hvordan det skal læres, altså hvordan der skal undervises. Det kan man gøre ved for eksempel en læreplan, hvor man planlægger, hvad der skal læres, og med forskellige undervisningsmetoder. Ja. Så må I have det godt, og have det lækkert, og leve livet, og vi håber, vi ses igen. Forhåbentlig, måske en gang. Hej hej. Hej.